få den under sølet, hva'? Hej. Ej, hvor hyggeligt. Skal du op og sidde og spise den her? Ja. Okay. Så skal farmor jo finde en ske. Jeg finder en ske. Det der. Ja, den kommer herover. Sparkøs. Og sparklysten, okay. Så der op. Jeg åbner den. Ja. Ej, den er stram, denne her, Gustav. Farmor finder lige en chance. Så er det meget, meget nemmere. Har Victor en sparklyste også? Mm. Men Victor har jo spist meget mad. Jeg tror slet ikke, Victor kan spise en sparklyste. Tror du, han kan? Ja. Okay. Men siger Er du sikker på, at du kan spise sådan en hel spejepølse her? Mm. Halløjsa. Og løjsa. Det er saksen, som farmor klipper op med, fordi den er meget stram, den her. Ja, men kan du ikke spise den først? Du skal ikke have risifrutti og spejepølse samtidig, vel, skal? Er du færdig med den der? Hvad skal jeg med den? Der åbne. Åbn den, okay. Det er herovre.